Hjertecenter Varde ligger langt ude vestpå, og det er jo karakteriseret ved, at der er en god, solid skepsis over for ting, men der er også en god, solid omsorg, som der er tradition for her i Vestjylland. Hele personalet, både læger, sygeplejersker, teknisk personale og sekretær- og kontorpersonale er præget af en meget stor evne til dynamik og til at interagere og til at omstille sig. Jeg tror aldrig, at jeg har været et sted, hvor man så hurtigt kunne omstille sig på nye betingelser og lave nye strategier og lave nye udviklinger, som man kan her. Jeg tror, at alle som arbejder her er meget engageret i sine opgaver. Og eftersom det er et relativt lille sted, så kender også alle mennesker hinanden, og det kan blive en god samarbejde i et godt team. De allerfleste kan vi se, de brænder for sagen og hjælper til. Og det er jo nærmest sygeplejersker, og at vi har mere at gøre, men også at der kommer en læge susende om aftenen, hvor vi normalt skulle mene, at jeg er fri. Jo. Vi griner meget, der er godt humør. Det får vi også tit at vide patienter, og vi kan høre, I er muntre, og I griner meget.